Hej, Peter fra Friliv her med en video omkring Icarus Jacket, en fiberjakke af meget høj kvalitet fra Montane. Vi kommer videoen her ind omkring detaljerne i den, og hvad man kan bruge den til, og hvad den måske ikke er så god til, og lidt omkring, hvordan man vedligeholder en fiberjakke rigtig godt. Følg med her. I de her år boomer salg af dunjakker, det er der slet ikke nogen tvivl om. Men fiberjakker har også en berettigelse, de er rigtig gode til nogle andre ting, og Icarus Jacket fra Montane er en af dem, som vi her i butikken har meget stor succes med at sælge til nogle kunder, der er rigtig glade for dem. Det er Primaloft foring, der er inde i den Primaloft termoplume, så det vil sige en høj kvalitet af fiberforing, der giver dig en god varme i forhold til, hvor let og hvor lille den kan blive, når den skal pakkes sammen. Den er utrolig velsiddende. Det her er en størrelse medium. Jeg er 1,78 og vejer herovre på hjulen godt 80 kilo. Nu tager jeg den uden på en skiundertrøje og en kraftig flis. Og nogle af den her størrelse vil jeg vælge. Ydermetervaren er Pertex. Lynlåsen er fra UIKK. Så Montane går ikke på kompromis med kvaliteten i nogle af de ting, i nogle af de materialer, de bruger. Og sådan er det også med designet. Der er mange gode detaljer i den. Der er to gode lommer med foring på ydersiden, sådan at du også har varme nede i lommerne, hvis du skal have eksempelvis din telefon dernede. Der skal blive ved med at have strøm i lang tid. Der er en brystlomme med god plads, også til en telefon, til kompas, til en snack eller hvad du har brug for. Og så er der en hætte, der slutter godt til omkring ansigtet. Sådan der. Så det vil sige, at du kan holde rigtig godt på varmen ind under den dejlige varme fiberforing. Nede i bunden er den forsynet med en elastik, der gør, at den slutter tæt omkring kroppen dernede. Og så er der en lille god detalje, nemlig den knap, der sidder hernede, den gør, at der ikke er belastning på lynlåsen. Du kan lige knappe den til, så at belastning på lynlåsen aftager, og det vil sige, at din lynlås holder i meget længere tid. Du husker at bruge den detalje. Jakken her er dejlig lun til den danske vinter, hvor vi ligger mellem minus 5 og plus 5 grader. En super jakke, som man kan bruge, når man skal ind og ud af bilen, når man skal ud på sine outdoor-aktiviteter. I det hele taget, så har der mange fordele ved en fiberjakke som den her. For eksempel, hvis den bliver våd, en smule våd, så klapper det isolerende lag ikke sammen, som det for eksempel, hvis vi gør, hvis det er dun. Så det vil sige, et fugtigt miljø vil den her være foretræk. Omvendt skulle jeg ud på en tur, hvor vægten skal være så lille og pakvolumen så lille som muligt, så vil jeg stadigvæk vælge min dunjakke, for dun kan altså bare komprimeres til noget, til at blive meget mindre og fylder og vejer mindre, når den er pakket sammen. En fiberjakke som den her er ganske enkel at vedligeholde. Man skal vaske den en gang imellem, men ikke for tit. Og du vasker den bare i vaskemaskinen ved 30 grader, sammen med de andre ting af samme farve, som du har derhjemme. Så vedligeholder du din fiberjakke rigtig fint. Det var en video omkring Icarus, en rigtig lækker fiberjakke fra Montane. Hvis du kunne lide, hvad du så, følg os på Facebook og Instagram. Del meget gerne videoen her med dine venner, eller hvem du synes, der kunne bruge en rigtig god jakke. Det vil vi rigtig gerne have. Og giv os meget gerne et tip om, hvad du godt kunne tænke dig at en film om, så kan det sagtens være, at vi skyder den film i fremtiden. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.